den være rigtig behagelig at på i forhold til normale BH'er. Fordi normale BH'er, de kan godt klistre rigtig meget, og det gør den her slet ikke. Man bemærker slet ikke, at man har noget på. En normal BH på den her, at man kan mærke den sådan lidt mere, man kan mærke den sidder til og sådan noget. Den her, den er meget mere befriende på, man føler mere, at man kan bevæge sig, uden der er noget, der skal rettes. Så den er meget mere befriende at have på en normal BH.